noget, som jeg ikke forstår. Da jeg var 10 og 11, 12 og 13 og 14 og skulle have mad med i skolen, så var det mig, der smurte den. Vi boede i en baggård med lokum i gården, og viseverden tævede os, når vi sagde godmorgen. Godmorgen! Det var slet ikke til at få en læreplads, så vi klarede os med lommetyverier og nas. Og så kommer der, gud hjælpe mig, en fyr på 11 og siger, det er svært! Lad mig da lige, Kelvin.